Tusind tak. Hvert år der bruger vi flere hundrede millioner liter saltvand til vores patienter. Det gør saltvand til den allermest typiske intervention, vi udsætter vores patienter for. Væskebehandling, det er i virkeligheden det område, et område, som har ændret sig rigtig, rigtig meget. Hvor klinisk praksis har ændret sig rigtig, rigtig meget de sidste par år. Og der er rigtig meget ny forskning på vej, som gør, at det her det er et område, som kommer til at ændre sig fremover. Det er et område, som man skal interessere sig for. Hvis vi nu går tilbage til introen, vi så lige før, så siger den unge reservelæge, hun siger til sygeplejersken, så sæt bare en liter væske mere op. Den her lidt uspecifikke ordination, vi tit kommer til at sige, og sygeplejersken kigger ud i væskeskabet og ved jo godt, der står faktisk rigtig mange forskellige væsker, og bliver nødt til at bede den unge læge om at specificere den her ordination og spørge, hvad skal han have for noget væske? Og de her spørgsmål, hvor vi er sådan lidt usikre faglige en gang imellem, så kan vi godt føle, at vi står lidt på usikker grund. Et endnu værre spørgsmål kunne i virkeligheden være, at sygeplejersken har sagt, skal jeg bare sætte ringer op, eller skal patienten have en saltvand i stedet? De her spørgsmål, som vi kan have lidt svært ved at besvare. Jeg vil prøve nu her i løbet af de næste 5-10 minutter, at prøve at give jer sådan en lille smule et par småsten at stå på. Jeg kommer nok ikke til at give jer det sådan endegyldige svar på, hvilken væske I skal give alle jeres patienter. Men forhåbentlig lidt, der kan gøre, at I har en lidt bedre fornemmelse i maven, når I svarer på de her spørgsmål i jeres kliniske hverdag. Hvis vi starter med at kigge på indholdet, saltindholdet i vores væsker og i vores plasma. Her i midten, der har vi vores plasma. På den positive side, der er det helt overvejende natrium, som bidrager. Her på negative siden, der har vi klorid og bikarbonat. Historisk set, der har vi jo behandlet vores patienter med det, vi kalder almindeligt saltvand, eller isoton saltvand på engelsk, normal saline, gennem rigtig, rigtig mange år, som egentlig bare er en saltvandsopløsning, som indeholder et salt, der nogenlunde svarer til plasma, men til gengæld har en meget, meget stor overrepræsentation af klorid. Så har vi en anden gruppe væsker, der også er blevet udviklet for mange år siden, som i højere grad minder om det plasma, om jorden, hvor saltindholdet minder i højere grad om det saltindhold, vi har i plasma. Nogenlunde den samme mængde natrium, og klorid er holdt nede. Der ligger den udfordring, at for at holde klorid nede, så er man nødt til at putte nogle andre negative ioner i, og bikarbonat, det er ustabilt i de her plastikposer, vi har vores væsker i normalt, så derfor så tilsætter man typisk nogle andre negativt ladet metabolitter, det kan være laktat, acetat, og på den måde får man så ringer laktat, ringer acetat osv. Alle de her væsker, som vi kan give vores patienter, de har nogle potentielle bivirkninger. Det høje kloridindhold i isoton natriumklorid vil medføre en hyperkloremi og en acidose, mens på den anden side ved de balancerede krystalloider, der vil der være et sådan lidt usikkerhed omkring de her metabolitter, der er tilsat. Hvad sker der, når man får dem i større mængder, og de skal nedbrydes i kroppen? Og derudover, så er de balancerede krystalloider jo har et lavere ionindhold, og der bliver samtidig nedbrudt nogle af de ioner, som er i det, hvilket medfører, at de er hypotone, og derfor sjældent særlig attraktive at give til særlige patientkategorier, som for eksempel dem, der har en hyponatremi i forvejen, og vi har hørt om de neurokirurgiske patienter med risiko for hjerneødem. Men de patienter udgør i virkeligheden kun en meget, meget lille del af de sepsispatienter, vi behandler til daglig. Så i virkeligheden, det vi er på jagt efter, når vi skal finde vores valg af væske her, det er jo i virkeligheden mere generel evidens for patientgruppen som helhed. Hvis vi starter her med at kigge på, hvad er egentlig praksis, så er et rigtig godt sted at starte. Det er det såkaldte Fluid Trip-studie, som er lavet i Australien, hvor man har indsamlet observationelle data fra flere hundrede intensivafdelinger fra stort set alle lande i hele verden. Og ikke nok med, at man har gennemført det her studie her i 2014, men man har også haft et foregående studie i 2007, så man er i stand til at sammenligne væskeforbrug hen over verden fra land til land over tid. Hvis vi starter med at fokusere her på Tyskland som et eksempel, der kan I se den lyseblå her fra 2007, det er overvejende almindelig saltvand, man har brugt til at væskeresuscitere sine sepsispatienter og kun en lille del balanceret krystalloid. Til gengæld så er der virkelig sket noget fra 2007 til 2014, hvor at praksis har ændret sig til, at man stort set udelukkende bruger balanceret krystalloid. Og man kan måske med god vilje finde nogle lidt lignende tendenser i de andre lande, men det man også bemærker, det er, at der er relativt stor praksisforskel mellem landene. Og hvorfor er det nu, det er sådan? Jo, det er nok fordi, at den her hypotese om risikoen for skadelig virkning ved hyperkloremi er blevet rigtig omtalt rigtig meget i litteraturen her de seneste par år. Man ved fra dyrestudier, at når
kloridmængden stiger, så bliver dyrene acidotiske, blodflødet til nyren falder, og man kan sagtens forestille sig, det er i hvert fald nærliggende at forestille sig, at hos de kritisk syge patienter, der vil det her kunne være afgørende for, om deres nyre står af eller ej. Har det en klinisk betydning i virkeligheden? Jamen, det er jo det, vi diskuterer. Det her det er en graf fra et observationelt studie fra en intensivafdeling i Australien. I en tidsperiode der fik patienterne i afdelingen overvejende natriumklorid. Så udfasede man det og registrerede data i en senere tidsperiode, hvor at patienterne overvejende fik ringer. Grafen her viser forbruget af dialyse i afdelingen, som man kan se var højere i natriumkloridperioden. Så det kunne altså antyde, at der rent faktisk er noget med snakken med, at der sker nyrepåvirkning, når vi giver patienterne meget klorid. Det er det jo observationelle data, man er nødt til at tage dem med et gran salt. Der kan være andre faktorer. Der skete også det, at i takt med i det her studie, at man udfasede isoton saltvand i afdelingen, så udfasede man faktisk også kolloider. Så hvad det er, der præcis har bidraget, det er måske svært at gisne om. Så vi er nødt til at kigge lidt videre og se, hvad der ellers ligger. Og der har egentlig kun de sidste par år været et rigtig toneangivende studie på banen. Det hedder Split Trial, som er lavet i New Zealand i 4 intensivafdelinger, hvor man i tidsperioder på 7 uger skiftevis behandlede patienter med enten saltvand eller plasmalight, som er et balanceret krystalloid. Forsøget her var et såkaldt klosterrandomiseret forsøg, og det man der randomiserer, det er, at man randomiserer den enkelte afdeling til, hvilken væske de skal starte med i den her tidssekvens. Forsøget er blindet. Det er en stor styrke i væskeforsøg, fordi at blinding i væskeforsøg er relativt sjældent, fordi det er så enormt omkostningsfuldt. Når man kigger på indholdet af de her væsker, altså saltvand og plasmalight, så kan man se tydeligt, at plasmalight som balanceret krystalloid indeholder meget mindre klorid end en isoton saltvand. Der indgik 2300 patienter i det her forsøg, og der var ingen forskel i nyresvigt. Så vi var altså ikke i stand til i det her forsøg at bekræfte hypotesen om, at øget mængde klor giver nyreskader til patienterne. Så hvis vi skal prøve at sætte brikkerne sådan lidt sammen her, så kan man sige, at i hvert fald så isoton saltvand er mistænkt for at give nyresvigt. Og det har vi egentlig allerede reageret på i mange steder i verden, så balanceret krystalloid det vinder frem. Men det er stadigvæk uklart, hvad det er for en væske, der præcis er bedst. Og det man måske kan guide efter, når man står i det her, det er måske det her med at kigge til, om der er en eller anden skæv fysiologi, som vi ikke skal forværre yderligere ved vores valg af vores væske. Det kunne for eksempel være de kirurgiske patienter, hvor man kunne have en præference i forhold til saltvand frem for balanceret krystalloid. Derudover så er der mere evidens på vej. Der er lige kommet et nyt studie for en måned siden, og det har jeg sprunget over her, fordi det ved jeg, Lars Rasmussen vil snakke om lidt senere. Det hvor vi samlet står, når vi også skal kigge ud i skal rette os efter vores guidelines, som vi også har kigget den her, hvor at forfatterne bag dem også har kigget den her evidens igennem, det er jo at vi anser saltvand og balanceret krystalloid for at være fuldstændig ligeværdige væsker i klinisk praksis til de helt almindelige generelle patienter. Så kan vi prøve at gå lidt videre fra vores intro her. Der er vores sygeplejerske, der spørger lidt, jamen skal han have noget, der er mere tykt? Ja, klinisk praksis. Igen, samme observationelle studie. De hvide brikker, det er krystalloid. De sorte, det er kolloid. Og her, hvis vi kigger på et land bare som England, der har man haft en stor præference for at bruge kolloid i 2007. Det ændrer sig fuldstændigt i 2014. De fleste af jer ved sikkert godt, hvordan det er. Man ser også, at det er stort set, eller hvorfor det er sådan, og man ser stort set det samme mønster for samtlige lande her på verdensplan. Vi har de her 4 kolloider. Der er stivelsespræparaterne, som er baseret på kartofler og majs. Vi har et andet kunstigt præparat, gelatinen, som er husblas faktisk, altså proteinderivat udvundet fra køer. Så har vi dextranerne, som er nogle sukkerstoffer, der er bakterielt modificeret. Det er de syntetiske, og så har vi det humane albumin allernederst. Det må jo være sådan, at når vi skal give de her kolloider for at opnå en kredsløbsmæssig effekt, så skal vi give dem i relativt stor mængde. Så hvis vi skal give noget, som er syntetisk, så er vi afhængige af, at det skal være ekstremt vævsvenligt, for at det ikke skal give kraftige bivirkninger. Og hvis man kigger på hydroxyetylstivelsen, så har det altså den bagside, at op mod 50% af den hydroxyetylstivelse, vi giver, bliver aflejret i vævene, det er unedbrydeligt, og det skaber risiko for bivirkninger. Og det er også derfor, eller sandsynligvis derfor, at vi nu relativt konsistent i flere forsøg har set, at der er ophobning af nyreskader i de patienter, som får
hydroxytylstivelse. Og i 6S-forsøget, som flere tilstedeværende her har bidraget med, der så vi, at det gav sig udslag i en øget mortalitet i de patienter, som fik stivelse versus ringere acetat. Man har diskuteret betydningen af de her forskningsresultater, som nu ligger en del år tilbage i flere år. Og det seneste nye, det er, at man i EU faktisk har besluttet sig for, at HES-præparaterne skal tages af markedet, og den beslutning bliver sandsynligvis effektueret inden for de næste ganske få uger. Hvis vi går videre og kigger på de andre syntetiske kolloider, så har vi gelatinen og dextranerne. Fælles for de to præparatergrupper, det er, at vi ikke bruger dem særlig meget herhjemme i Danmark. Og de er heller ikke særlig godt undersøgt. De kan sagtens have de samme bivirkninger som hydroxytylstivelse, så der er ingen grund til at give dem til vores patient her. Tilbage står vi med albumin. Jeg har sat nogle penge på her. Det er fordi albumin det er relativt dyrt. Men til gengæld er det humant. Hvad er evidensen for at bruge det? Jamen, der er to landmarkstudier, som man bør kende til. Der er SAFE-studiet, som nu efterhånden har 14 år på banen. Australsk studie, multicenter, intensive patienter, blindet. Albumin 4% versus saltvand til op mod 7.000 generelle intensivpatienter. Når man så på deres outcome i form af 28-dages mortalitet, så var der ikke nogen gennemsnitlig overlevelsesgevinst, men i den prædefinerede subgruppe, som havde sepsis, var der måske antydning af, at der kunne være noget at hente. Fra Italien 10 år senere, der har vi et andet multicenterstudie med flere hundrede intensive afdelinger, ublindet. Her der brugte man albumin på en lidt anden måde. Begge grupper fik krystalloid, men den ene gruppe fik et supplement af albumin i koncentreret 20% form. 1800 patienter med svær sepsis. Igen, ikke nogen entydig overlevelsesforskel i albumingruppen som sådan. Men da man gik ind og lavede lidt dataeksploration og skabte en post hoc gruppe bestående af de sværest syge patienter med septisk chok, så fandt man en overlevelsesfordel ved albumin. Og så står man lidt her, fordi det er jo de her post hoc analyser, eksplorative dataanalyser, som kan være lidt svære at tage at føle på. Så hvis man sådan skal helt til bunds i det her med albumin, og der er også en masse andre små studier, så skal man ud og kigge på de systematiske reviews, der ligesom lægger det hele sammen. Og det bedste review, jeg kunne finde, det var et fra 2014 fra BMJ, som konkluderer, at albumin er ret sikkert, at det ikke er skadeligt. Måske er det gavnligt, men vi ved det faktisk ikke helt sikkert, og vi har faktisk brug for, selvom vi allerede har store studier, har vi faktisk brug for mere data for at finde ud af det endeligt. Og i tråd med det, så anbefaler Surviving Sepsis Campaign også, at albumin, det kan man da godt bruge, hvis man har store væskebehov som supplement. Så til sidst et par sten at stå på. Tja, jeg vil sige, at man kan vel bruge natriumklorid og balanceret krystalloid, som man vil, som der er lige i øjeblikket, men der er måske noget, der ændrer sig i takt med, at der kommer mere evidens, og der er altså mere på vej. Og det der med albumin, det er ikke baseret på hardcore evidens, det er nok mest en smagssag. Tusind tak.